Et slag, som man kan have meget glæde af at beherske, når man, især når man bor her i Danmark, hvor det jo ofte blæser, det er det, vi kalder et punch. Det er også meget velegnet, hvis man ligger inde i en skov og skal slå ud under nogle træer, eller man har, som i den her situation, et træ foran os ind mod grinen, hvor der egentlig er plads til at komme ind på grinen, bare den ikke stiger. Så skal jeg slå en bold, jeg ligesom holder nede. Og det, jeg har brug for nu, det er at ramme bolden med en slagflade, der er ret lodret. Fordi det er jo det, der gør, at jeg kan holde bolden nede. Så det vil sige, at jeg skal ned og ramme med hænderne meget foran bolden. Det gør, at når nu jeg svinger køllen tilbage, hvor jeg normalt det, vi kalder en square position i tilbagesving. Hvis jeg svinger en halv tilbage, så kan man se, at tåen og køllen den vender opad. Det er det, vi kalder en square position. Men når jeg puncher, så vil jeg gerne ramme med hænderne lidt mere foran. Så hvis jeg svinger tilbage i en square position og kommer ned med hænderne for meget foran, så vil jeg ramme med et køllehoved, der vender til højre. Derfor så gør jeg det, når jeg svinger køllen tilbage, at så holder jeg slagfladen en lille smule lukket. Det vil sige, at når jeg står i den her position her, så vender slagfladen nedad, hvor den før vendte i den her position. Det gør, at når slagfladen er lukket, så kan jeg tillade mig at ramme hænderne endnu mere foran. Og på den måde, så kan jeg så komme ned og så holde bolden nede i det øjeblik, jeg træffer bolden.